Jeg har længe haft på hjerte at snakke om mine problemer. Ja, her kommer de. Jeg har længe haft på hjerte at sige, at computerspil, det skaber psykopater. Altså, hvis man spiller Call of Duty, så bliver man bare fuldstændig, så dør man bare, altså hvis man bare lige ser det, så dør man, altså man bliver fuldstændig psykopat af det. Fuldstændig. Så altså det er skadeligt. Der er nogen, de bliver bare sådan totalt psykiske syge, og bare fuldstændig bliver mongoler og sådan noget. De bliver bare fuldstændig sindssyge. Så altså det er helt ekstremt. Og altså det er bare fuldstændig sindssygt. Ja. Det er det, jeg har haft længe på hjerte om at fortælle jer alle sammen. Jeg hedder Christina Jarling, og jeg smutter. Vi ses.